Jeg skulle meget gerne kunne se min skærm nu. Så det her første oplæg, det handler om QGIS 334, der er blevet den nye long-term release. Og det skete i slutningen af februar, og det betyder altså, at den tidligere long-term release, der er QGIS 328, der vil der ikke blive lavet flere fejlrettelser til. Så sidder I med QGIS 328, så er det ved at være tid til, at I skal overveje, om I skal med på den nye long-term release QGIS 334. I QGIS 334 er der kommet masser af nye ting med, og går man fra den sidste long-term release, QGIS 328, så er der kommet masser af ting med i QGIS 330, 332 og 334. Og det er det, som det her oplæg det handler om. Her der ser I QGIS' roadmap. Det er inde fra QGIS.org hjemmesiden. Der har de sådan en tidstabel, hvor man kan følge med i planlægningen af, hvornår kommer de forskellige versioner af QGIS. Det her, der ser vi lidt tilbage i tiden. Vi ser tilbage til QGIS, eller tilbage til marts, den 3. marts 2023. Det var der QGIS 328 blev long-term release i stedet for QGIS 322. Og så fortsat udviklingen så. Der kom QGIS 330. I juni måned, der kom QGIS 332. Og i oktober, så kom QGIS 334. Og det var så den QGIS 334 4, der blev long-term release tilbage i den 23. februar i år. Hver af de her versioner af QGIS indeholder en masse ting, masse forbedringer og også en masse fejlrettelser. Alle de fejlrettelser, de bliver beskrevet i den her changelogs. Der er links i de her slides, og slidesene bliver også lagt tilgængelige, så I også kan klikke på linkene derindefra. Men i hvert fald er I meget interesseret, så er der god mulighed for et par timer til at gennemgå de her changelogs, for de er altså rigtig lange hver af dem. Det, som jeg har gjort, det er, at jeg har gennemgået changelogsene. Jeg har prøvet at tage briller på, hvor jeg er sådan den mest sådan, gængse QGIS-bruger, og også prøvet at finde de ting, som jeg tænker er mest relevante for den her gængse QGIS-bruger, altså det mest almindelige, som jeg tænker kan give værdi. Det har jeg skrevet et blogindlæg om inde på Septima, og der har jeg endnu mere end det, jeg har plads til i programmet i dag. Så hvis I er interesseret til at læse lidt mere om det, se lidt flere ting, jamen så står der mere derinde. Der er også masser af små film derinde, der også viser tingene. Så hvis I er interesseret i at høre mere, så er der masser af muligheder også, hvor jeg har sammenkogt det. Fordi ellers så tager det altså et godt stykke tid at gennemgå de her changelogs. Så her i det her oplæg, der har jeg 3 generelle emner om, hvad der er sket inden for det. Det første er nogle af de nye indstillinger, der er kommet til brugerprofilen. Bagefter så vil jeg fortælle jer noget om det forbedrede brugeroplevelse. Og den sidste punkt 3, optimering af arbejdsflow, det er der, hvor jeg har en masse forskellige ting, som jeg synes er blevet meget bedre i QGIS 334. Og så til allersidst, så er der også tid til nogle spørgsmål og kommentarer. Og I er også meget velkomne, hvis der er noget, som I også lige synes, der skal deles med andre, der lytter med her. Skriv det endelig ind i chatten, så der bliver lidt udveksling af viden. Men altså, de her 3 første punkter, det er dem, som det kommer til at handle om i den her præsentation. Det allerførste, det er, hvad der er sket inden for indstillingerne af brugerprofilen. Og det er sådan, at man har altid en brugerprofil til QGIS. Nogle sidder bare med én brugerprofil, andre har forskellige brugerprofiler. I en brugerprofil, der bliver der gemt, hvad for nogle plugins man har installeret, hvad skal standardkoordinatsystemet være, og en masse andre indstillinger. Og der er så kommet nogle nye muligheder til i QGIS 334. For eksempel er der inde under den fane med de generelle indstillinger. Hvis man sidder med den danske, så er det der, hvor man har menuen indstillinger. Der er der kommet en ny fane, der simpelthen hedder brugerprofiler. Den kan man bruge til sådan at styre, hvordan skal QGIS startes op. I QGIS 328 var det sådan, at den som standard brugte den profil, der sidst blev lukket. Men nu kan man altså bestemme, hvordan QGIS skal fungere. Skal den altid have en bestemt profil, der bliver åbnet, så kan man vælge det. Og man kan også sige vælg profil ved opstart.
Det betyder, at man får sådan en lille dialog, hvor man kan vælge, hvad for en af sine profiler, man vil starte cookies op med. Og der er også mulighed for at have et lille ikon og nogle ikonstørrelser. Det kunne fx være relevant for nogle af kommunerne eller styrelsen, der har forskellige brugerprofiler til deres forskellige brugere, så kan de i hvert fald også derinde sidde og skifte rundt med det. En anden ting, som jeg synes er rigtig, rigtig god tilføjelse til cookies, det er, at man også nu på sin brugerprofil kan bestemme, hvor et nyt lag, når man tilføjer det til sit cookies-projekt, hvor skal det placeres i lagpanelet. I cookies 328 og alle dem førhen, der bliver det placeret lige over det lag, man sidst har klikket på i lagpanelet. Og det synes jeg tit kan forvirre folk, at de sådan, hvorfor blev det ikke placeret i toppen, eller hvor er det henne, det lag, jeg lige har tilføjet. Men det kan man altså styre nu. Det her i Canvas og tegnforklaring, placering af nye lag i lagpanelet. Der kan man vælge mellem 3 indstillinger. Er man glad for det, som det er, jamen så er det standard, at det er altid over det nuværende valgte lag, sådan som det fungerede nu, eller i cookies 328. Men man kan også vælge 2 andre ting. Altid i toppen, så bliver et nyt lag altid placeret øverst i lagpanelet. Og så er der også kommet den her, der hedder ud fra den optimale placering. Så nu skal I prøve at forestille jer et lagpanel, hvor der er en masse lag. Og jeg står nederst i lagpanelet. Og så tilføjer jeg et punktlag. Hvis jeg har valgt den her ud fra optimale placering, så bliver den tilføjet allerøverst i lagpanelet. Står jeg så allerøverst nu i lagpanelet og tilføjer et linjelag, så vil den lægge sig lige ned under det øverste punktlag. Tilføjer jeg så bagefter et polygonlag, så vil det lægge sig ned under de øverste linjelag. Så på den måde så prøver den at sige, at polygoner skal være nederst, linjer og så punkter øverst, for man ikke får skjult noget. Så jeg tænker, at jeg skal skifte min brugerprofil eller indstilling, så det bliver ud fra den optimale placering og se, om jeg bliver glad for det. Og det tænker jeg også kunne være relevant for nogle af jer. Det var sådan noget af det, der var sket i forhold til brugerprofilen. Nu går vi hen til sådan noget med den forbedrede brugeroplevelse af cookies. Der har jeg også et par ting. En ting er den her infoknap. Det er den, I kan se her. Det er den med det blå cirkel og det hvide i. Der, hvor man kan klikke på et objekt i kortet, og så få vist attributinformationerne. Den kan man nu lave en anden indstilling, så den viser informationerne, når man fører musen over objekter, uden at skulle klikke på det. Og det er det, jeg viser i den her lille video. Indstillingen er lidt skjult, fordi hvis man bruger infopanelet, så har man lidt flere indstillinger til, hvordan den skal virke. Og der kan man simpelthen sætte den til, at den skal vise de oplysninger. Uden at jeg klikker med min mus, så viser den oplysninger om de objekter, jeg kører over. Det kan gøre det sådan lidt mere dynamisk, hvis man har en masse informationer, man gerne vil se, uden at skulle klikke på noget. En anden ting, og det er sådan lidt i samme boldgade, det er så det, der hedder korttips. Og korttips, det er igen noget, hvor man får vist oplysninger, når man tager en mus hen over et objekt, men hvor man mere kan styre, hvad der så skal vises. Og tidligere, så har man enten kunne slå alle sine korttips til, eller deaktivere visning af alle korttips. Men man har ikke kunne gå ind og sige, ej, nu vil jeg faktisk ikke have vist korttips for det her lag. Det kan man nu gøre på lagniveau. Det er under lagegenskaberne, aktivere korttips, hvor man fjerner hakket. Når man opsætter sådan et korttips, så kan man også nu se, hvordan det ser ud, uden at man behøver at trykke OK og så prøve at teste. Det er det, I ser ud til højre her i mit skærmbillede, hvor jeg har sat det op, at det skal vise informationerne fra typekolonnen, og så skal den også vise et areal, som den skal afrunde og skrive i kvadratmeter. Så det er altså også blevet lidt lettere at arbejde med de her korttips. En anden ting, som jeg også synes er værd at vide, det er, at målværktøjet, der hvor man kan måle linjer og polygoner, det er den knap, I ser her markeret med rød, den her ser også lidt anderledes ud. Her der ser I, hvordan den så ud i cookies 328, og hvordan den så ser ud i cookies 334. Så der er kommet nogle nogle y-værdier til. Så kan man også, hvis man nu gerne vil kopiere en eller anden længde, der er relevant, det kan være de her 15,569, så har man ikke kunne kopiere det før.
Men nu kan man sådan kopiere de her længder individuelt og sætte dem ind i en mail, eller hvor man nu end skal bruge det. Der er også kommet lidt flere indstillinger, hvis man klikker på konfigurationsknappen, hvor man kan styre, hvordan skal det eksporteres. Så der er altså også en lille forskel. Så den ser lidt anderledes ud. Nu bevæger vi os hen til punkt nummer 3, og det er altså der, hvor der er ret mange ting i. Helt overordnet har jeg kaldt det optimering af arbejdsflow, hvordan tingene er blevet lettere i QGIS 334. Der har jeg underinddelt det, fordi jeg har en masse punkter her. Så der kommer det til at først at handle om lægestyring og visualisering, hvad der sker der. Bagefter digitaliseringsværktøjer, i forhold til hvad der skete i forhold til udarbejdelse af layouts, processeringsværktøjer og forbedre performance af QGIS. Så vi starter med lægestyring og visualisering. Og i forhold til nogle af de tidligere versioner, så er det faktisk ikke, der er ikke sket så mange ting i forhold til visualisering. Men der er kommet en ting med, som jeg synes er meget fint. Man har altid, eller ikke altid, men man har i lang tid kunne bruge nogle forskellige HTML-tags, når man laver sine labels. Det kan man få lov til, hvis man sætter et hak i lagestilartspanelet under tillad HTML-formatering. Der er ikke rigtig nogen oversigt over præcis, hvad for nogle HTML-tags, der dur, men man kan prøve sig lidt frem. Men der er endnu et HTML-tag, der dur nu, og det er et tag, der hedder sub, og det kan man bruge til at opløfte en tekst. Så hvis jeg har en label, som I kan se for eksempel her med græsarealer, vi er omkring Rosenborg Slot i Kongens Have, og jeg gerne vil have den til at vise arealet i kvadratmeter, jamen så kan jeg sige, at min label, den skal vise arealet, det skal afrundes til en decimal. Det er ikke så vigtigt i forhold til det her, men denne her lille del, som jeg også ser herover, det er den, der gør, at mit kvadratmeter, at mit total bliver løftet op. Så det kan man nu. HTML-tags er ret smarte at kunne bruge undervejs. Også hvis man for eksempel skal have forskellige farver i sine labels. Men det er noget, man har kun i længere tid. Men nu kan man altså også bruge den her sub-tagget. En anden ting med de her visualisering. Det er sådan en, er det visualisering, eller er det noget meditering, eller hvad skal man lige lægge det under? Det er annotationer. Annotationer, det er det, der svarer til kosmetiske lag, hvis man kommer over fra Mapinfo-verden. Det er en mulighed for, at man kan skrive noget tekst, eller tegne nogle polygoner, punkter eller linjer, hvor man ikke opretter et rigtigt lag, men sådan et annotationslag, der kun findes i QGIS-projektet. Det har været der i et stykke tid, men der er kommet et par forskellige muligheder med annotationer. Blandt andet er der kommet en knap mere, og det her det er annotationsværktøjslinjen, hvor man kan oprette et nyt annotationslag, og så kan man sætte ind, hvad der skal være i den her annotation. Og den her knap, den kan man bruge til at skrive en tekst, hvor man først udpeger en linje, polygon, eller tegner en linje, og så kan man skrive en tekst, hvor den så selv sørger for at tilpasse sig til den her linje, man har tegnet. Her der har jeg valgt sådan et lidt mere ekstrem visning, for lige at vise, hvor meget det egentlig kan. Så der har jeg har lavet et nyt annotationslag, og så har jeg klikket på knappen her, og så har jeg brugt snap-værktøjslinjen med trace, og så har jeg kunne tegne den her runde linje, der kommer fra vejmidterne, og så har jeg herover i teksten kunne skrive Østervoldgade, og så sørger QGIS for, at den passer til linjen. Så det kan man nu også. Så altså, den der knap, den kan være rigtig smart, hvis man skal skrive noget tekst ind, der skal følge en eller anden linje. Nu hopper vi hen til nogle af de forbedringer, der har været i forhold til digitaliseringsværktøjerne. Igen, der er meget mere end det, jeg viser her. Men en af de nye ting, det er, at man kan bestemme attributværdien, hvad den skal være, når man deler objekter op. Så hvis jeg nu for eksempel har en bygning, og den vil jeg gerne klippe op i 2 bygninger, så kan man bestemme, hvad skal attributterne så være på den opdelte. Og det gør man under attributformularer, hvor man kan vælge det felt, man vil styre. Så der er kommet en ny rubrik, der hedder politikker.
ja, måske en lidt sjov oversættelse, men den hedder altså politikker. Og der kan man så vælge her, når objekter opdeles, hvad skal der så ske? Og man kan vælge mellem, om man vil dublere værdien, anvende standardværdien eller fjerne værdien. Så det kan også være meget godt at sætte op for de forskellige lag. En anden ting, som er lidt i samme boldgade, men det er så det modsatte. Før var det noget med at opdele. Nu er det, hvis man skal sammenlægge objekter. Og så kan man også, så hvis man fletter objekter, får man sådan en valgliste, hvis man har sat det op, hvor man så kan vælge det. Jeg vil vise det her i filmen. Så jeg har et område der og et område der, og dem vil jeg gerne flette sammen til et græslag. Det nye er her, at når jeg klikker under type, hvor jeg har sat op, der er nogle forskellige kategorier, så får jeg rent faktisk set den her valgliste. Den blev ikke vist tidligere, og det var jo lidt ærgerligt, når man havde sat sådan en valgliste op på et felt. Men det kan cookies nu. Også i forhold til layouts er der sket en masse ting. En af de ting, som jeg synes er super fedt ved det er, at hvis man har et layout, som I kan se her på skærmen, jeg har 2 kortvinduer. Jeg har et omkring Rosenborg Slot, og så har jeg et omkring springvandet, der er i midten af Kongens Have. Og jeg har en signaturforklaring. Og jeg kunne godt tænke mig, at den her signaturforklaring, den viser oplysningerne til begge kortelementer. Tidligere, der har man skulle måske lave 2 signaturforklaringer, og så skjule den ene, så man troede, det var en. Det behøves man ikke mere. Det er meget, meget skjult. Men nu kan man i elementegenskaberne til signaturforklaringen, der kan man her ned under Only Show Items Inside Linked Maps klikke på de 3 prikker, så kommer der en dialog frem, og der kan man vælge, hvad for et kortelement, der også skal vises oplysninger fra. Og så kan man få cookies, hvor den også hele tiden holder øje med, om der nu vises de her objekter, og så kommer de automatisk på. Så en fin tilføjelse til cookies også der. En anden ting, og det er også en ting, som man måske ville forvente virker, men nu virker det i hvert fald. Man kan jo indsætte sådan nogle links. For eksempel kunne man have sådan et layout ligesom før, og så kunne jeg have et link, hvor man så åbner og læser mere om Kongens Have. Igen udtegnet som HTML, jamen så virker det fint, når man har linket. Men tidligere, når man så lavede en eksport af det her layout til en PDF, så stod der stadig læs mere om Kongens Have, men linket duede ikke. Men det gør det altså nu. Så her har jeg eksporteret mit layout til en PDF, og der står læs mere om Kongens Have, linket dur. Så det er jo også fint at have fået det med, så det rent faktisk virker, som man regner med. Godt. Nu rykker vi videre til de her processeringsværktøjer. Så altså alle de værktøjer, man kan bruge til at lave masser af fantastiske analyser i cookies. Og der er også sket en masse forbedringer der. En ting, som jeg synes er rigtig, rigtig smart, det er, at man for alle de her værktøjer, når man kører dem, i hvert fald de fleste af dem, jeg har ikke set nogen, hvor det ikke er der er der sådan en lille skruenøgle. Den har også været der før. Men det nye er, og det er, når man klikker på den, så åbner sådan en undermenu. Så det nye er, at der er kommet en indstilling med, hvor man kan lave et objektfilter. Så hvis jeg nu skal sidde og lave en buffer omkring nogle træer på 3 meter, og så finder jeg ud af, at det skulle altså kun være mine egetræer. En oplysning, der findes under den kolonne, der hedder slægtsnavn. I det her eksempel. Så førhen skulle jeg enten have gået hen og udvælge de rigtige, eller jeg skulle have lavet et filter på selve laget over i lagpanelet. Det har sådan lidt, at det bliver svært at genskabe det, eller man så får fjernet alle de andre. Men nu kan man klikke på skruenøglen, og så sætte det her filter op, sådan så at den her analyse, bufferanalyse, den bliver simpelthen kun kørt for mine ene træer. Og lige så snart den er færdig, jamen, så er der ikke noget filter på det her lag mere. Og det er altså en funktion, der findes på en masse forskellige processeringsværktøjerne. Det tror jeg vil at optimere. Bufferværktøjet er der også sket en lille ændring, som jeg også synes er rigtig fin.
Man har altid kunnet vælge at opløse resultatet, når man laver sådan en buffer. Og det her det er jo sådan der buffer på, hvad var det, 3 meter omkring nogle træer i Kongens Have. Men når man så valgte at opløse resultat, så fik man slettet alle de her små buffer, sådan så det blev en stor, men det vil blive en stor multipolygon. Så det her polygon, eller den her buffer her, vil hænge sammen med den, og hænge sammen med den i multipolygonen. Så der vil være en række i attributtabellen. Det har man også kunne komme om bagefter, så skulle lave det om til forskellige individuelle objekter af dem, der ikke hænger sammen, men det har så skulle tage nogle flere skridt. Der skulle bruge nogle flere værktøjer. Nu kan man, igen det er lidt skjult, man skal lige åbne den her avancerede parameter, så kan man lade ikke sammenhængende objekter forblive separate objekter. Så vil jeg min skærm, og den her, den bliver en objekt, det her bliver et andet objekt, tredje objekt, fjerde objekt, femte objekt osv. Så også en fin lille ting, der lige kan spare et par værktøjer i forskellige arbejdsprocesser. Helt generelt er der også sket en masse forbedringer på performance af cookies, hvor hurtigt cookies kører. Blandt andet er der mange cookies-projekter, der vil være hurtigere at indlæse, især hvis der er en masse tabeller fra Postgres i, for eksempel. For nu kan cookies indlæse flere lag på én gang, og så går det hurtigere med at åbne cookies-projekter. Der er også kommet et værktøj, der kan identificere, hvad det er for nogle lag, som cookies bruger lang tid på at vise. Så sidder I med et projekt, der bare tager virkelig lang tid at indlæse, hver gang I vil åbne den, så kan I bruge det her værktøj til at i hvert fald få identificeret de lag, der tager lang tid, og så kunne det være, at man kan gøre et eller andet for at få hastigheden op på det lag. Så det er nogle værktøjer til at forbedre, hvor hurtigt cookies kører. Det var de ting, jeg havde valgt ud. Men der er jo altså rigtig, rigtig, rigtig mange andre ting, der er kommet med i cookies. Noget af det, der er sket rigtig meget på, det er punktskyer. Det vil Kurt Menke fortælle mere om i næste oplæg. Der er sket en hel masse ting der. Men der er altså også en hel masse fejlrettelser, der er kommet med i cookies. Hvis jeg har været vant til at digitalisere, så er den her dialog, der bliver vist, den bevæger sig hele tiden en lille smule, så den kan bevæge sig ud af skærmen. Den bliver på den plads, den er hele tiden. En ret fin lille ting, der kan irritere lidt. Og så er der altså rigtig, rigtig mange andre ting, der er kommet med i cookies 3.34 og 3.32 og 3.30. Så jeg synes, det er jo ret fantastisk med cookies, at der er så mange ting, der kan komme med stadigvæk. At der er så meget gang i udviklerne, så det er vigtigt i hvert fald at sende en god tanke til alle dem, der sidder og bidrager til cookies. Og vi kan være stolte af, at det er med til at støtte det gennem Cookies Brugergruppe Danmark. Perfekt Som time. sagt, jeg lige 2 slides, så er jeg 2 slides, okay. Ja, men ellers så, jeg skriver jo som sagt lidt mere i det her blogindlæg, som Morten sagde, perfekt timing, så var det godt, jeg tog nogle af tingene væk, det vil ikke komme omkring det hele, men hvis vi læser mere, så er der altså en masse information der. Og så skal vi lige til allersidst lige se fremad. Så det næste long-term release, det kommer til at blive Cookies 3.40, og den kommer så om et år, den 21. februar 2025. Super. Yes. Spørgsmål og kommentarer har vi lige 5 minutter til. Er der Jeg nogen, har lige kigget efter i chatten, så vidt jeg kan se, er der ikke nogen spørgsmål i chatten. Det ser jeg heller ikke, så man kan jo byde ind, hvis man sidder med et spørgsmål derude. Det lader ikke til at være tilfældet. Der er ikke nogen, der lige skal have et eller andet afklaret.